Ved du, hvad corona er? Corona er en virus, som stadig smitter rigtig mange mennesker. Måske kender du en, som har eller har haft corona. Corona kan både smitte voksne og børn. Heldigvis kan man blive vaccineret, og det er mange voksne allerede blevet. På den måde er der ikke så mange, der bliver syge med corona. Nu kan børn også blive vaccineret. Selvom man har haft corona, er det stadig en god idé at få vaccinen. Den passer nemlig godt på dig. Du er faktisk allerede blevet vaccineret mod andre sygdomme, da du var lille, så du ikke fik det, man kalder børnesygdomme. Når vi er mange, der er vaccineret, kan vi holde corona væk. Når du skal vaccineres, kan du tage din yndlings-t-shirt på, så det er nemt at rulle ærmet op. Du må gerne sidde hos din mor eller far eller holde dem i hånden. Det bestemmer du. Imens skal du tænke på noget, du godt kan lide. En is, en dejlig ferie eller noget andet. Først bliver din arm tørret af. Så mærker du et lille prik. Det føles lidt som et lille niv. Heldigvis er det overstået, inden du kan tælle langsomt til 5, eller se pruttemaskinen. Til sidst får du et plaster på. Du kan godt være lidt øm i din arm bagefter, men det går heldigvis hurtigt over. Og husk stadig de gode råd om at vaske hænder og hoste i ærmet, så vi kan sige, smut så corona.